Filmer nu. Jeg vil sige, Tino ser ordentligt ud til kameraet. Tino ser ordentligt ud. Ikke ondt. Så, Noah. Er det klart? Jeg kun gjort en gang. Lad os lige se Nico. Hvorfor? Nico, nogen til stor. Hvorfor? Ja, man kan se trekantet. Hej, jeg hedder Christian. Nej, lige meget. Jeg er jeres vært for i aften. Nico får bang bang. Vent lidt. Nico får bang bang. Okay, kom så. Kan du få lidt væk? Jeg er klar. Ja, gør det. Den bold eller sådan noget. En gang til. Viser du?